Ja, jeg er lige kommet hjem efter den episode med John Salversen, hvor jeg skulle op og hente de penge, han skyldte mig. Og så ville han ikke betale, og så begyndte han at sidde og true mig med en kniv. Og så fik jeg ham så overmand, men det endte med, at han fik mig stukket i bare sådan overfladisk. Men den kunne lige så godt have røget ind i hjerteregionen her. Omkring, kan se den der, ikke? Der er stikhul der. Og så ved fingrene også her, snitter han mig her også. Men jeg fik tildelt ham et par slag i hovedet, og rykker ham lidt i manken. Men det var heldigvis, at den kniv ikke kom ind, men fanden, man skal bare holde sig væk fra sådan nogle dårlige betalere der. Og så sidder han og truer mig, fordi han har liv på samvittigheden. I forvejen, og så tror han, at han kunne skræmme mig. Fucking narkoman, alkoholiker, mand. Nå, så må man bare holde sig væk fra sådan nogle idioter der. Ja, men han fik det stukket mig fysisk, heldigvis, så kom den ikke gennem ribbenet derinde. Dumme svin, mand. Nå, men hvis han anmelder mig, så vil jeg også anmelde ham. Og jeg har ligesom bevis her. Ja. Og så sidder han og spiller så smart med, at han har liv på samvittigheden, og han har også sluppet med sted med det. Han siger, at han har begået et mord med sammen med nogle andre i Norge, som aldrig er blevet opklaret. Og han er bare sådan en tynd stankelben, der er måske lidt senestærk, okay, men bare fucked oven i hovedet, altså, ligesom de der psykiatriske patienter, der bare går helt ned, og så skal de have elektroshockterapi for at overhovedet kunne mærke sig selv, og så der pumper lidt adrenalin og noget dopamin, der så kommer bagefter, eller endorfiner, eller sinacetriner, eller hvad. Tænker det er sådan noget, han har brug for, altså. Så i stedet for, så sidder han og provokerer folk ind til, at man hæver stemmen, og så ja, han var også ham der fik fjernet blasfemiparagraffen der. Han var den første, der begyndte at brænde Koranen af herhjemme i Danmark. Ikke fordi det generer mig, men det er bare sådan, bare at vide, hvad for en taber han er, og hvor provokerende han er. Og han gør det sådan bevidst, du ved. Og så når man så kommer og skal have det, man vil have, så vil han heller ikke betale, og oven i købet, så er han truende også, og udadreagerende. Nå, fuck det der, det er ikke engang det værd. Altså, jeg kom ikke engang, og jeg fik ikke engang det, jeg kom. Altså, han havde lovet mig, og så ville han alligevel ikke, når der kom et stykke, han lover. Bare hold jer væk fra ham.